Er vi klar? Hvad sker der nu? Tjek det her. Dagens nål går i dag til os, faktisk. Det er os, der får dagens nål, ja. Eller os, der altså er mig, voodoo, eller der, hvad? Voodoo, der er mig, medierne. For alle sammen nålen. Gang, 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 gang. Der er selvfølgelig en historie til. Nå, okay, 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 det er ikke bare ud af det blå. Okay. Sådan, dagens nål går til os videre. Nej. Tjek det her. Nogle gange så sker der, at medierne, os, det vildeste i verden, kommer til at sige noget forkert. Det sker nogle gange, at alle laver fejl. Sådan er det. Ja. Det, der skete, det er simpelthen, i går, der fortalte du en nyhed omkring Justin Bieber. Og, og det med demonstrationen, eller? Lige præcis. Ja. Om, at det, han var flyttet til Atlanta, og nyheden gik ud på, at naboerne omkring Justin Bieber, de ville ikke have, at han skulle være der. De demonstrerede, og de ville slet ikke have, at han overhovedet skulle være i deres nabolag på nogen som helst måde. Okay. Og det var faktisk en historie, jeg gav til dig i går, da jeg gik fra arbejde. Så sagde jeg, hey Joy, husk nu lige den der Justin Bieber-historie. Den er meget sjov, men han ikke er velkommen og sådan noget, ikke? Ja, og jeg tog den, greb den, skrev på den. Ja. Men det er forkert. Altså, nej! Det er forkert. Det viser sig, at det er en radiostation i USA, der har fundet på det her rygte, som bare har opfundet historien, og så sendt den ud, og så alle medier har bare ædt den råt og serveret den direkte til jer derude, der sidder og ser med. Hvad så med folk og skilte? Var det så bare falsk, eller hvad? Photoshop, paint, et eller andet, jeg ved det ikke. Altså, der er blevet hustlet i hvert fald. Det er nogle statister, måske, der bare ligesom har... Hvad skal gå ud nogle skilte? Skriv noget om Justin Bieber. Der er i hvert fald blevet hustlet, og der er blevet snydt. Så jeg vil gerne have lov til at sige... Altså, ikke meget undskyld, men det er jeg ked af, måske. Altså, det er jeg ked af. Det kommer om... Ej, det er jeg godt nok også. Det kommer måske til at ske igen. Ingen ved det, men lad være med at tro på alt, hvad I læser. Lad være med at tro på alt, hvad I hører. Ja. I kan godt stole på os to. Men ellers... Ja, for søren. Det er lidt roligt. Men i hvert fald, dagens nål går i dag til... Joy. Ej!